Der står her med Dinner Falls i baggrunden. Det er et stort vandfald, som ligger i Hipikami bjergkæden, som er i Atherton Tablelands. Omkring 1,5 times kørsel fra Cairns. I det område her, der ligger der også et stort krater, som i øvrigt bare er kaldt The Crater. Og det er 60 meter dybt fald ned til vandkanten. I vandkanten, eller i selve vandet nede i bunden af krateret, der ved man faktisk ikke, hvor bunden er. De siger, at de når ned til 92 meter, men det er der ikke nogen, der ved. Vi er ude og se det her sammen med Barefoot Travel, og de har rigtig hjulpet os igennem det her. Det har været super fedt, og vi har fået champagne og hjælp igennem hele dagen. I øvrigt så er vores guide rigtig god til at holde os beskæftiget, mens vi er på vejen. Han er rigtig sjov og hyggelig at snakke med, rigtig flink. Alt det, der står i jeres brochure, det er rigtigt, og det er i øvrigt rigtig hyggeligt at komme ud og se alle de ting her. Nu er det ved at blive mørkt, og jeg tror også snart, at vi er ved at være færdige med vores tur, men det har været en rigtig lækker tur, som har kørt fra morgen til aften. Nu skal vi snart tage noget mad. Det bliver godt.